Så det bliver spændende. Der er tre forskellige lande her i den her konkurrence. Der er vikingeland, som ligger herovre bagved på banerne. Og på venstre kan der skoles baner. Der ligger Waterworld også over. Nej, Waterworld, undskyld, det ligger her bagved. Er det Jamen, vi har været i sådan noget Waterworld, og sådan noget, hvad hedder det, vikingehaløjse, og så sådan noget, hvad hedder det sidste, Battlezone. Okay, var det sjovt? Ja, men det der vandhaløjse, det var sjovt, synes jeg. Vandt I nogen? Vi vandt vist fire i det vandhaløjse, og så fik vi vist tre uafgjort. Ja. Det er så godt. Ja, okay. Hvad så med de andre, gik det godt? Nej. Det vil I simpelthen ikke snakke om, eller hvad? Det er snart. Det tager vi en anden dag. Okay, har I haft en god dag her? Ja, det har været rigtig sjovt, synes jeg. Kom, bro! Kom, bro! Hør lige efter. Vi skal sejle. Hent.
kan, og ramme kanten derovre, og så tilbage igen. Det er én person, og det er én tur. Så herovre, der er resten af pladsen klar til at holde fat i kajakken, når du kommer tilbage. Og så er det meget nemmere at få skiftet personer. Så skal næste så sejle frem og tilbage. Den sidste person, der kommer tilbage, skal man have kajakken op på land. Og kajakken skal op på land her, hvor de er nu. Ikke ned i den ende der, og ikke ned i den ende. Det er nice, klar? Ja! Vi laver kistret. Sæt den ned. 3, 2, 1, go! Kom nu!